Ja, kaptajn Greve og fyrer sit Vejle-mandskab frem her. Simling frem til Amankwa. Gjorde det godt, da han kom ind mod Horsens. Derfor har han fået genvalg. Godt lavet Absalonsen. Flat til Amankwa. Og en afslutning allerede tidligt i opgøret under et minut spillet. Ja, men det er jo en fin start. De vil have Sønderjyske til at præstere bedre. Her er det første kvarter. Har det meste været rødt, så her er scoring. Vejle er foran 1-0. Jurchenko dukker op i boksen. Det er simpelthen Jurchenko. Bare fortsætte sit løb ind i feltet. Fuldstændig umarkeret. Ja, det er en fantastisk aflevering. Og så skal det stå 2-0 Vejle. En sindssygt stor chance, det brænder her. Det er en kæmpe chance, og hvor er de der heldige sønderjyske. Godt slået af Absalonsen. Simling her i den anden side. Det går også udmærket over i bæreste område. Øj, der er rødt kort. Straffespark og rødt kort. Et rødt kort, han straffer jo sig selv og holdt efterfølgende. Ja, det gør han. Det er en vigtig spiller, de skal mangle til de kommende kampe. Direkte rødt korter her, Johan Absalonsen. Nej, hvor er det dog iskoldt. Sparket ind af Johan Absalonsen. Og lige nu er det 1-1, men hvor er det da iskoldt sparket. Der bliver den brudt af Gartman, så skal det afsluttes. Åh, Gartman! Han har gjort det før fra den her position i Haderslev. Og så flækker han den helt op i krydset. Og hvilket tidspunkt for Sønderjyske at lave sådan en scoring på. Lojas. Udmærket aktion af ham her i Kani! Det er til gengæld et godt sparket. Det er også en flot redning af Halskær i kassen. Oplevelse i dag. Her får de mere glæde sig over Sønderjyske. Offensive aktioner. Ja, det er det selvfølgelig vigtigt for Sønderjyske. Her er det Rokas. Han topper dagen i Haderslev med endnu et godt indhop og en afslutning. Det er også en god historie. Kom fra Herrenfeen den 22. januar 2019. Og så er der ingen grund til at fortsætte yderligere. Det ender med en 4-1-sejr og et glædesudbrud fra Niels Lodberg, Heisen, Riddersholm. De kan ånde lettet op. Det blev mere presset, de havde regnet med i den her sæson. Men nu er det altså Superliga igen i Sønderjyske.